fundet noget sygt. Jeg har fundet noget sygt. Ja. Det ligner, der er en græshoppe lige der. Græshoppe og en myg der. To mygger og et eller andet græshoppe snask. 10 børn, som hver torsdag går til videnskab i København, har været i fældeparken for at samle insektfælder ind. Jeg har fundet en ny dyr. Jeg kalder den efter Victorius Carlitius. For en uge siden satte børnene fælderne ud i deres biozone, et område i parken, som de har fået tildelt til at lave undersøgelser af biodiversiteten. I biologilokalet på Vibenshus Gymnasium tager børnene deres forskerkitler på. De skal i gang med at artsbestemme insekterne i deres fælder. Omhyggeligt fisker de insekterne op med pincetter, inddeler dem i arter, tæller dem og vurderer, hvilke funktioner de hver især har for økosystemet. Børnene, som alle går i 6. klasse, vil gerne lære noget mere om naturens liv, end de gør i natur- og tekniktimerne på deres skoler. Og de har allerede lært en masse, fortæller tre af pigerne. Jeg tror ikke, der var sådan, jeg tror kun, der var én biodiversitet, selv det med arterne. Jeg tror ikke, der var sådan økosystemdiversitet eller noget. Jeg var heller ikke helt sikker på, hvad biodiversitet var der. Det er jo også bare anden uge, eller det anden gang, vi er her. Men jeg føler, at vi allerede har lært meget, selvom vi skal være her i meget længere tid. Et hurtigt slag bordfodbold, før resultatet af dagens undersøgelser skal gøres op. Før børnene gik ud for at hente deres insektfælder, havde de en hypotese om, at biodiversiteten i parken ville være lav, og at de primært ville finde bænkebidder. Men hypotesen holder ikke stik. Det viser sig, at mange flere forskellige insekter er røget i børnenes fælder, end de havde regnet med. Vi har 51. Ja, vi skal også 51 plus så. Hvor mange har jeres gruppe? Det er den, vi ikke har fået. Vi har 15 dyr. I videnskabsklubben er der ingen lærere. Børnenes mentorer er gymnasieelever. De er gode til at formidle, så man kan forstå det, siger børnene. Og der er også andre fordele. Det er meget fedt det der med, at de er i gang med at lære det, og så derfor så de husker det måske bedre, fordi de ligesom lige har lært det. I denne uges videnskabsklub har børnene lært at lave en hypotese. De har undersøgt den, og de har talt med deres mentorer om emner som evolution, genetisk diversitet og økosystemer.